Sonja efterlod en besked hos mig om, at jeg skulle kontakte hende. Undskyld, jeg fik ikke fat i dit navn. Hannes Marstensen. Sonja, hun er blevet meldt savnet, så vi er ved at organisere en eftersøgning. She wanted to join us in that fight against the destruction of the natural habitat. For her daughter's future. Your granddaughter.